velkommen til endnu en episode af Rysklubben. Så ja, som I kan se, at vi er lige blevet færdige med, eller ja, vi har lavet om på holdet, meget bedre hold, jeg vil sige lige nu. Det eneste spil, jeg rigtig venter på lige nu, er Messi. Nu har jeg fået råd til ham, ikke nok med det. Jeg er i gang med at få min butik, jeg har fået 6 pakker i løbet af episoden, som jeg valgte at give til at åbne nu. Så lad os se, hvad vi kan få ud af, får vi noget godt. Den første, hvad bliver du? Italiensk, center midt. Bonaventura? Åh, okay, Cristo Brilli og Mateta. Okay, fair nok. Stadig vil jeg godt bruge det, så det er altså, okay. Jeg kan godt leve med det. Jeg kan godt leve med det, altså, det er okay. Guldpakke nummer 2. Hvad bliver du? Brasiliansk. Højre vinge. Genere, så det er non... Åh, ja, jeg skal huske, når det ser så blank ud, så det er jo ikke rare. Så det er non-rare. Kubler. Okay, hvordan har jeg fået en dubbel? Ah, det er EA. Let's go. Så har vi en premium spillerpakke i 7,5-kubpakke. Hvad bliver du? Ja, det er kamp. Det er kamp. Oh shit, det er Dembélé! Let's go! Walkout Dembélé. Jeg tager med glæde imod det der. Jeg var sådan, nej, det er kamp, det er kamp. Er han tradable? Han er sgu tradable. Hvor meget går det for? Okay! Jeg vil rigtig gerne bruge dig, Dembélé, men... Jeg sælger dig, fordi jeg det er 160.000 allerede i banken. Eller 100.000 minimum. Lad os se her. En lille elektron spillerpakke. Hvad bliver du? Det bliver ganske ikke noget særligt. Oh, brasiliansk centerback. Arsenal. Oh, Gabriel. Oh, nej. Gabriel, jeg har ham allerede, har han ikke. Hvis det er sin anden triple. Ved du hvad? Jeg kviksælger dig. Jeg ved godt, det er en 84 ved det kort, men han er ikke så meget værd. Så jeg vælger at gøre det her. Plus vi har 2 ekstra pakker. Så 2x78. Tjenespillerpakke, hvad bliver du? Engelsk. Venstreback. Luke Shaw. Og Aston Villa. Måske er det derfor. Jeg sidder og tænker, hvem fanden er engelsk venstreback Aston Villa? Oh my god. Hvad er det med duplikater? Okay, så den sidste pakke. Før vi får lov til det hele. Lad os se her. Hvad vi spiller. Hvad bliver du? Spansk. Centerback. Fra Madrid. Oh, du er Nacho! Yes, det rimes rigtig godt. Fordi så har jeg ham nu on travel. Jeg er nok kun 83, det er rigtigt. Jeg tager med glæde mod Nacho. For jeg ved, den er travel. Så jeg kan sælge dig. Hvad med Andrik? Hvad er det med mig, du blokerer? Det pisser mig rent for slet af. Lad os se, hvis jeg kan gøre noget ved det her. Jeg får noget af, hvordan jeg giver slip om det der Rooney. Åbenbart er det om Team of the Week spillervalg. Så det vil jeg gøre nu, jeg har lige lavet den. Så Andrik, så lad os se, hvem får vi vores 1 ud af 5 spillervalg? Bliver du noget godt? Ved du hvad, det er rent faktisk ikke dårligt. Ham der Haugen er sådan en god spiller, altså fra Molde, det ja, er fantastisk. Rent faktisk, Klaus kunne jeg godt se mig selv bruge. Men hvis vi tager det efter vurdering, så er det jo selvfølgelig Lukaku. Hans kort ser også rimelig godt ud for værdigt, så det... Jeg kan godt overleve min Lukaku rent. Jeg var virkelig nervøs for at være sådan, nej, det garanterede ikke noget godt, men leve. Lukaku rent var en af dem, hvor jeg vil sige, er penge værd. Mønterne værd. Og så har vi 2 ekstra pakker, en guldpakke og sådan en anden elektrisk pakke. Jeg forventer ikke på noget ellers her nu. Jeg troede lige. Jeg ved godt, dem skal ramme, men når man ser Egypten, men jeg tænker rigtig kun på Salah. Det er den eneste spiller, man rigtig tænker på. Okay, lad os se, hvem sidste lille elektrisk spilpakke, der bliver du. Du er sølv. Du er sølv. Endnu må jeg tænke, er det en icon? Vent rigtigt. Solomon. Nej, du er ikke her. Okay, altså. Shit, men du går. Ja, du. Okay, og hvor er det, hvis du gik for over 1000? Jesus Christ. Vi har fået Lund. Vi har fået Lund fra FCK. Ja, jeg må heller ikke lide. Nej, jeg driller. Okay, jeg går straight ind til nogle kampe her. We'll be right back.
det kommer der egentlig. Jeg har lavet en speciel pakke, inden det starter. Jeg har lavet en icon-pakke. Så derfor, hvis I ser under jer, hvorfor jeg mister 60.000, det er på grund af pakken. Lige, hvorfor ikke? Spansk Vestervingen. Ansu Fati. Har der allerede, har jeg ikke. Åh nej, det havde jeg ikke. Det er bedre ikke sige nej til det. Okay, lad os lige pakke nummer 2. Oh, jeg kom til at åbne en forkert pakke. Tysk. Vestermed. Hvad er det? Oh, okay. Okay, det er en border, det er fint. Det er vel okay. Det var ikke engang meningen at skubbe, men okay. Det havde vi det. Okay, du har også en 80, du har en 2-80 blad, du har en 3-80 blad. Okay, 2 spillepark. Det synes jeg, okay, det er fint. Det er fint. Det kan jeg godt leve med. Lad os se her, 6 pakker tilbage. Jeg tjekker lige hurtigt. Jeg har 2 sjældne guldspilpak. Lad os se, hvor bliver du? Østrig, indkriber. Anarkovic, okay. Ikke dårligt, ikke dårligt. Åh, det troede jeg var sådan 83. My bad. Okay, og så vores sidste 2 sjældne guldspilpak, det bliver du. Amerika, Køjbak. Ja, det er, jeg har ingen idé, hvem der. 82-79, så tager jeg mig glad mod. Waiter. Så 82-82, så 83. Okay, så med den lille stjerne guldspilpak. Det bliver du i Italien. Næste vindpak. Det er Marco. Ja, det er Marco. Det er en tradable en, der er nice. Okay, ikke dårlig, ikke dårlig. 2 pakker til os, og vi er i gang med iconen. Vi åbner en lille stjerne guldspilpak. Det bliver du. Portugal. CDM. Ruben Neves. Det er jeg rigtig faktisk brug for ham. Fordi ham. Ja, jeg har lige brugt den til på scenen. Okay. Ikke dårligt. Dårligt. Men glæder vi ikke. Så nej, tak til det. Og så vores mega pack med sjældne kort. For jeg klarede en objective. Det er det. Ingen. Sender bak. Og se. Er det John Stone? Det er John Stone. Og vent, det var ikke engang John. Ups. Kim Min Jae in form. Nej, undskyld, lige kring ind. Jeg vil helt ikke snakke om det der. Jeg indsætter til Kim & Jay. Valde. Yep. Okay. Nej, det er fint, det kan jeg godt leve med. Og så bliver Arke Kvistler, og så på tid til vores sidste pakke her, før jeg går i gang med episoden. Normal icon. 87 max. Hvad bliver du? Første icon. Italien. Eller på er det solar? Er det solar? Det er solar, let's go! Det er rigtig stor. Vi er med glæde ikke, nej tak for det. Hvor meget kunne du få? Du var garanteret for ikke noget, men jeg tager det tilbage. Åh, du fjerstjern. Du er perfekt i mit hold. Ja, jeg kommer til at lave lidt om på holdet, før vi starter med kampen. Jesus Christ. Jeg har lige åbnet en preview-pakke, og prøv at se, hvem det har fået. Oh my god, jeg har fået Griezmann. Yes. Så må jeg vil sige nej til det. Jeg ved, hvor meget Griezmann går for lige hurtigt, men har lavet profit her i hvert fald. Jeg forventede ikke, at vi får... Oh my god, han er... Ja, du kommer lige transferlisten med det samme. Igen, jeg forventer ikke, at vi får Griezmann med det samme. Jeg åbner bare en preview-pakke for at se. Okay, jeg får ikke noget af den her nummer 2, jeg ved det godt. Ja, jeg tænkte nok, det er ikke noget godt. Men jeg fik Griezmann, så er jeg glad mod. Okay, let's go. Første en ud, 2,75 spillervalg. Yes, let's go, Henri. Okay, nej. Lad os sige, nummer 2 får jeg noget godt. Jeg bliver nødt til dig. Hvad jeg kunne bruge til inform. Ja, okay. Selvfølgelig. Okay, lad os se. Inform. Ja, ved du hvad? Team of the Week spillervalg. Hvorfor ikke? Det kræver 2 gange. 1,85, resten skal være 83. Jeg tror, jeg går ud og køber en 85, fordi at... Ja, ved du hvad? Jeg kommer straks tilbage efter det der. Inden spillerne var SBC'erne. Jeg er blevet færdig med min SBC'er. Jeg er blevet færdig med en
den her Intimotori går en 75 plus, så lad os se, hvad får I 75 plussen. Jeg tager mig glæde mod en 83 på Cas Iglesia. Isias, og lad os se, hvor siger ud af 3 Timos Week. Ved du hvad, jeg tager mig glæde mod en 84 Alder Wild. Og jeg er med Team of the Week pakken. For nu. Og ja, hvis jeg lige var det holdet efter, at jeg åbnede mine sidste 4 pakker her. For jeg ved ikke om noget, jeg fik vist jer det, men jeg har fået ændret lidt på holdet. Lad os se her. Ja, jeg vidste det var ikke. Jeg vidste fuldkommen, at det slet ikke var en border. Det er så ikke fordi jeg indså sådan, vent, kan det være en icon? Og jeg var sådan, oh god. Lad os se her. Vores lille Lexon spiller pakke. Det bliver sølv. Ja. Og lad os se her det sidste to her. 1,75 plus spillervalg. Spillerpakke. Dukulatski. Dukulatski, det rent faktisk ikke dårligt. Din 84... Ja, 84 Kulatski, det tager jeg mig glæder mod. Og så den sidste pakke. Sushin Kulspillerpakke, der bliver du. USA, høje vinge. Ja, jeg er ingen af det, hvem det er. Jeg ved ikke, om det er godt eller dårligt. Altså... Ej, men det er ikke dårligt. Altså, det er ikke dårligt. Jeez. 20k, okay. Så lige på, hvor meget kunne du få? Hvorfor går du for så lidt, dig, Adriller? Fair nok, det tager jeg med glæde mod. Ikke dårligt. Ingen dårlige pakker. Og bum, det har vi mit hold lige nu. Som I kan se, jeg er i gang med at prøve at opgradere Jetland. Jeg nåede at opgradere dem til del 2 lige hurtigt, fordi jeg prøvede at klare det evolutionsting. Og squad battles, det eneste, der er bare med den her, der skal klares nu. Det er den sidste mange, for jeg mangler. Jeg ved ikke, hvor lang tid jeg har med den her. Jeg har lidt over en dag. Jeg ved ikke, om jeg har en dag rent faktisk. Jeg ved ikke, hvor mange timer jeg har. Jeg skal lægge op til 5 mål med min Jetlin. Og så skal også vinde 5 kampe. Jeg kan enten gøre det i squad battles, eller i Rivals of the Champions. Så jeg kommer til at spille nogle Rivals kampe med det her. Jeg ved, det kommer ikke til at være sandt nemt, ved du hvad? Jeg vil prøve. Prøv at se, hvorfor ikke. Jeg vil prøve lidt her der. Prøv at spille nogle kampe. Jeg taber alt for mange, så gør jeg det i squad battles, uden at I ser det. Fordi jeg tror ikke mange af jer vil se squad battles gameplay. Mig der bare... Og det er ikke per kamp. Okay, det er godt at vide. Jeg har teknisk set råd til Messi lige nu. Jeg har prøvet at købe ham. Men jeg føler, det hold er godt nok for nu. Så jeg kan bare blive ved med det. Ikke nok med det. Til næste episode, jeg kommer også til at spille nogle Foot Champions klassifikationskampe. Jeg ved også en ting, jeg lader mærke til med Foot Champions, som jeg er rimelig skuffet over. De har ikke længere den der... De har de her, som er rimelig gode, okay. Så jeg vil glæde mod, men det er jeg skuffet over, at de ikke har nogen rådspillervalg, som de har haft i alle andre år. Det synes jeg er lidt skuffet over, men sådan er det, men jeg vidste lige, det er egentlig også lidt derfor, jeg ikke gået så hurtigt ind i Foot Champions, for jeg ved, det der er alle de gode spillere, så er det sådan lidt, jamen lad os gå ikke om med vores første kamp, eller der kommer til at være uden musik, der kommer til at være mere musik uden min stemme. Okay, jeg er lige blevet færdig med 2x84, inden vi starter med kampene. Let's go. Hvad bliver du? Bliver du noget godt? Argentina, Wollman, Og Emi Martinez. Han er ikke en walker, han vel? Han er en border? Ja, han er 5. Okay. Og så er der også Koulibaly, okay. Ja, det er vel okay. Marco, ja, okay, nej, det var ikke penge, det var. Jesus Christ. Ja, mange steder sælger min grismand lige hurtigt. Og jeg må hellere sælge ham, inden han går for lav. Så ja, det var okay. Jeg kommer i gang med nogle kamp. Life.
Thank you.
Ja, jeg slutter videoen af her. Jeg fjerner det store rødkort. Jeg endelig får opgraderet Jet Li færdig. Så det betyder nu, at vi har fået vores nye officielle 79 meter højbakke. Jet Li hus, så ja, jeg håber, at nyde det her video. Hvis du har lyst til kanalen, hvis du her. Husk at trykke på den notifikationsklokke, og jeg får en rigtig god dag. PlayStation.